Nu skal vi træne hunden, at han ikke løber ind på naboens mark. Til det formål har vi sat et lille elhegn op her. Vi har nedsat effekten ved at stikke en ledning ned i jorden her, så der er jordafledning, og vi kan høre, der kommer noget, så stødet ikke bliver for hårdt for ham. Nu tjekker lige, hvor meget stød der er på. Det er ikke ret meget. Kom. Nu skal han ikke hen i den, inden han er den tråd. Han skal ikke nyde noget af at komme hen i den, af den tråd. Gik han på den. Et andet lille trick, det er, at vi har sat sådan en kæde på. Så flytter han sig ikke så langt så hurtigt.